og velkommen til Violykkes strikkepodcast. Jeg optager igen herinde fra min stue, da jeg har fået at vide, at der er lidt bedre lys herinde. Nu kan jeg så se, at der er nogle skygger og noget, men og solen skinner lidt. Men sådan er det. Nå, jeg er blevet spurgt på sidste gang, jeg optog, og nu skinner det meget på hende, men hvem det var, jeg havde hængende her bagved. Og det er Zara Nikolaj den anden og Zarina Alexandra. Jeg er fra Rusland. Det er nogle billeder, jeg fandt på min mands mormors loft. Og hun ved ikke noget om dem anden, at de hang i hendes mand, altså min mands oldeforældres hjem. Mere kunne ikke fortælle, men jeg synes bare, de var bare lige mig. Og hun skulle ikke bruge dem, de lå bare der på loftet, så dem kunne jeg bare snuppe. Så det gjorde jeg. Så de har hængt der i 20 år eller sådan noget, har de hængt der i min stue. Jeg synes, de er fantastiske. Men nu kan jeg også godt lide historie, så det er jo derfor. Nå, så vil jeg sige, at jeg har ikke fået strikket så meget. Kan man se det der? Det kommer til at skinne i dag, når jeg skal vise noget. Nå, det er lige meget. Min hånd. Det gik jo godt den første uge, og jeg var virkelig Karl Smart, da jeg sad her og optog sidste gang. Så fredag aften begyndte det at gøre vanvittigt ondt ugen. Altså der var næsten gået 1,5 uge. Og som lørdag, så eksploderede det simpelthen indenfra med betændelse, så det ser bare sådan en vulkan op, og alle syningerne, de sprang og lå ned i. Nå, skide være med det. Det har været en kamp. Jeg har været på, nu er jeg på tredje uge, jeg fik først 10 gange penicillin, så 10 gange penicillin, så fandt jeg ud af, at den virkede ikke, så nu er jeg på 10 dages penicillin igen på noget andet. Så som den ene sagde, det bliver ikke et pænt ar. Nej, det gør det ikke. Det er også fuldstændig bare det gør ondt. Nå, så strik har kun de sidste par dage. Lille uge. Men jeg er blevet færdig med den her, og den er afleveret, så I kan ikke se den færdig. Det kan I godt. Så skal I tage i strikkesloven inde på Amager. Der vil den hænge. Så den er jeg blevet færdig med. Så viste jeg jo sidste gang de der kop, jeg havde købt op i Sverige. Og jeg havde jo fødselsdag i mandag. Og der havde jeg set noget op hos Potterikke, som jeg ønskede mig. Det havde mine børn jo så sørget for. De er så søde. Men det vil jeg så sige, den minder meget. Lortelig. Nej, her. Den minder meget om den op for Sverige. Og så er der sådan en oval. Så lær den til. Så Potterikke, hun er på Instagram, og hun er på Facebook som Potterikke. Hun bor i Hillerød, og jeg ved, at hvis I skriver til hende, så sender hun også gerne. Så der kan man få sådan en fin. Det var bare lige et tips for dem, der synes, det var så ærgerligt, at den var fra Sverige, og man ikke kunne købe den. Så det kan man godt. Noget, der ligner i hvert fald. Og den er rigtig fin, og jeg er også rigtig glad for den. Nå. Så har jeg jo fået syltet, eller jeg har jo ikke syltet det, de der kvartaler, Violykkesjæler i kvartaler, for jeg har simpelthen ikke kun noget. Det kan jeg nu. Og mit sjæl er jo færdigt, det hørte I om sidst, og det er sendt, eller det er solgt, fordi hende, der skulle have det, hun var jo bestemt ikke til sjæler, sagde min søde svigerdatter. Det var hun jo så. Så da de skulle til fødselsdag derovre, der fik de garn med, og jeg har fået garnet tilbage. Nå, det vil jeg faktisk ikke snart. Først så vil jeg sige, hvem der vandt sjæler i kvartaler i 3. kvartal. Det synes jeg faktisk er mere på sin plads at starte med. Og det var Hammerken Strik. Han lavede et super flot Vesterhavssjæl. Det har I alle sammen. Og nu var min finger på den. Og hun har fået besked
Og vi har snakket, og hun er meget interesseret i sådan et lilla det her. Og en overraskelse. Så den kan jeg ikke vise. Så det sender jeg til hende. Hjertelig tillykke. Og husk de her. Dem kan man kun i den her farve i lilla få, hvis man er med i mine samstrikker, man er heldig og blive trukket. Så det synes jeg er sjovt. Nå, men så skulle vi jo så strikke Inas sommerfugle i 4. kvartal. Og der har jeg fundet 2 vinder af det. Jeg synes, jeg prøver i dag. Der var 2, der kunne vinde en opskrift, og de 2 er vundet, og de har fået besked. Jeg ved, den ene har fået sin opskrift, og den anden, jeg får det, når hun opdager, hun har vundet. Jeg har skrevet til jer. Men Inas sjaler er jo det her. Så skal jeg nok helt herhen. Nej, det er godt. Måske det ikke er så godt med det der genskinnende lys. Måske jeg bare skal optage, når det er gråvejr. Nå, men Inas sjaler. Da jeg skulle starte op på det, og jeg havde nok hovedet under armen. Ej, det tænker jeg havde. Jeg kunne simpelthen ikke få de der kantmasker til at fungere. Så tænker jeg det også. Så laver jeg bare dem, jeg ved, jeg kan, og jeg ved, der giver mig en god elastisk kant. Så det har jeg gjort. Jeg har faktisk bare 2 retmasker, inden at jeg laver alle udtagninger på hver pind. Og så fik jeg også vendt. Så når man skal strikke de der 5 pinde på så man har 5 pinde på retsiden, så har jeg 6. Så der er lige et lille stykke mellem mine sommerfugle. Og ved du hvad? Det er mit sjæl. Og det jeg vil sige før med, at hun havde fået garnet med, de havde fået det med hjem til min svigerdatters mor. Så tænkte jeg, nej, jeg skal da ikke strikke et Vesterhavssjal til. Altså, come on. Jeg skal da bare strikke Inas sjaler i de farver, og så er det det, hun får. Så jeg strikker den i en tråd. Der kan I se det. Det var det, jeg strikkede mit Vesterhavssjal i også. I 2 tråde af det her. Fra Garnusand. Og så en gammel rød. Den er vellæret i en Rasmilla. Og det findes jo ikke mere. Men de 2 sammen, det giver sådan en ret... Nej, når jeg er med i en pind, hvor utjekket er det lige. Nå. Det giver sådan en ret pæn melering. Synes jeg. Og så, så er der min sommerhus. Ej. Jeg tror da, jeg savner at komme i mit sommerhus, siden jeg sidder og prøver om det. Min sommerfugl, der er lidt længere imellem. Og det kan sgu godt være, at man ikke rigtig kan se det alligevel. Jeg synes, de er så sjove at strikke. Og det bliver så lækkert. Jeg laver ikke vendepinde, fordi jeg vil faktisk gerne have det ret langt. Så jeg har ingen vendepinde. Strikker bare frem og tilbage, frem og tilbage. Mine kantmasker, mine 2 udtagninger på begge sider, på begge pinde, på ret og brand. Og så min sommerfugl. Jeg har ingen vendepinde, fordi jeg vil gerne have det langt. Og ikke så, altså det bliver højt, men ikke højt. Det bliver sådan, og så bliver det langt. Så, hvor er det dog utjekket, jeg har midt på en pind, så ikke. Men jeg ville ikke kunne se, hvor langt det var alligevel, fordi at jeg har en meget lille pind på. Og det var også lidt dumt. Men jeg har lavet de der, og de kan sagtens, de er så, jeg har strikket så mange sjaler, så jeg kender mine kantmasker. Så det synes jeg, det bliver
så flot, og jeg glæder mig så meget til, at det bliver færdigt, og jeg kan give hende det. Ja. Og der er så mange muligheder. I kan lave det som en lille tørklæde. I kan lave det som et kæmpe sjal. I kan lave det som en mellemsjal. I kan lave det i tyndt, så det bliver lille fint lidt. I kan lave det stort og groft. I bestemmer fuldstændig selv, hvordan I vil have det. Det kan jeg godt lide. Og så lad være med at lave fejl, ikke? Men ved I hvad, det er jeres sjal, så er der en fejl. Så er det sådan, I gør. Jeg synes bare, at det er så fint med de der ned. Så en af sommerfugle. Og det kører jo helt ind til nytårsaften. Og den, der er heldig, vinder jo sådan en her. Badge. Og jeg er i tvivl om noget, så spørg endelig Ina. Det er jeg er sikker på, at hun meget gerne vil svare. Og jeg vil også gerne. Alt det, jeg kan. Nå. Så havde jeg jo faktisk tænkt mig, at ham kan strik, der vandt for Vesterhavsjallet, skulle have haft det her sæt med. Vi sløjfer canceren fra Fidelise. Men hun havde selv købt det. Og så er det lidt fjollet. Så det her sæt her har jeg købt som en gave til en af jer. Men hun havde selv købt det. Så det bliver på dette afsnit. Hvis man kommenterer på dette afsnit, så kan man vinde. Vær heldig at vinde. Vi sløjfer canceren 2023. Det vil jeg gerne være med til at støtte, så det har jeg købt til en af jer. Og jeg ved, jeg får ikke strikket de der strømper, for jeg strikker bare altid sådan en vanilla lige ud af luft. Så det får jeg ikke gjort. Men jeg vil gerne støtte alligevel, og så tænkte jeg, så kunne jeg da købe det til en af jer, så I kan se det. Så kommenter på dette afsnit, hvis du har lyst til at være med i konkurrencen om at vinde. Vi sløjfer cancer 2023 sokker fra. Og det er Basvik, der har designet opskriften, og Karin Hørkilde har farvet garnet. Og de bliver solgt i flitteliserne. Ja. Og jeg har også det på min side. Så var jeg inde i strikkesalongen i sidste uge. Og det er altså lidt kikset. Jeg stopper her lige. Nå, jeg har i lang tid gerne vil strikke en Sirius mere, og jeg har jo strikket den her i de her farver. Og Sirius er en sweaters af Camilla Vad, som jeg klipper op og laver som cardigan. Og det er Camilla Vad garn, det her. Nå, den har jeg strikket. Jeg har også faktisk strikket 2 gule, eller 2 af den der. Så har jeg strikket en helt rød op til potterikke. Og så har jeg strikket den her farve. Også igen som cardigan og bla bla bla. Jeg er mega glad for. Og jeg mangler en mere, synes jeg. Så da Camilla Vad solgte ud af sine garner, fordi hun ikke skulle sælge garner mere, og garnet er jo det samme som Jensen fra Især, og så, jeg ved ikke om de købte, men fik lov, eller hvad, det skal jeg ikke blande mig i, men Især fik lov til at få Camilla Vads farver. Men Camilla Vad solgte ud, og så købte jeg den her. Den her. Og det er faktisk de samme farver, som der er i denne her. Ej, det er så skidt med det lys der i dag. Heroppe. Hvor jeg bare vil have den helt rosa som bundfarve. Og så den grønne og den fine og rose et eller andet. De skal være mønstret.
Og det har jeg haft planer om, og det skal jeg i gang med nu her, havde jeg tænkt. Jeg har haft planer om længe. Ja, det er jo et par år siden, men måske at Camilla har været solgt ud, det kan jeg ikke huske. Men der bestemte jeg for det. Men så var det, jeg var inde i strikkesalongen på Amager i sidste uge. Det er helt crazy. Og folk, der kender mig, vil sige, hvad fanden sker der for dig? Ja, nu snakker jeg lige ud af posen. Hvad fanden sker der for dig? Fordi jeg købte ind til en... Nej, nu tager jeg det. Jeg skal jo nogen til en min størrelse af. En i rød. Jeg går ikke rød. Men der er ligesom noget, der sker et eller andet. Men jeg tænkte, at den ville være rigtig sød som en juletrøje. Så i rød. Kan man se, den er så flot. Jo, der kan man godt se. Den er så flot. Og så de her 3 grønne farver. Skal være mønstret. Det kunne jeg godt se var flot. Og nu hedder det jo så, eller det er Jensen Garn, men det er det samme, som Camilla Vad havde. Så nu skal jeg lave en juletrøje i rød, som min datter sagde, som du skal have på 1 gang om året. Ja, det tænkte jeg. Fjollet. Nå, men jeg har jo også mange rester, efter jeg har strikket alt det der, så... Eller strikket de der 4 Sirius cardigan. Men nu skal der laves 2 mere. Det glæder mig faktisk helt vildt til at komme i gang med. Men det er ikke alt den her, den tillader endnu. Så jeg tror lige, at jeg skal koncentrere mig om at få det der Inas sommerfugl færdig. Og nu skal jeg have en tårdrik, for nu er jeg godt nok til at have den. Så havde jeg jo hørt om det her kaskadegarn, som Amrit forhandler. Og det kunne jeg faktisk godt lige tænke mig at mærke på. Så der var jeg også lige inde forbi. Og så købte jeg tror jeg har nok. Men det vil jeg også have, fordi at jeg vil strikke. Og den skal nemlig være lidt oversize. Mia Sweater Chunky. Og jeg ved ikke, om den også bliver klippet op til. Det skal jeg lige vurdere, om jeg skal klippe den op til cardigan. Eller jeg for en gang skyld skulle strikke en sweater. Jeg tror faktisk, jeg går med sweateren dengang. Jeg synes, det er pænt. Så lidt hætter. Sådan lidt meleret. Så det købte jeg. Og så da jeg var derinde, så havde hun tilbud på... Eller hun skal ikke forhandle det mere. Så nu er den der etiketråd af. Nå, det er også lige meget. Det her. Og der var 3 nøgler. Og jeg synes bare... Nå, det kan man måske slet ikke se. De der pops af pink, der var i. Jeg skulle ikke rigtig... Faktisk har jeg bare tænkt mig, at jeg skulle strikke nogle julemærkernisser nu. Der var lyserøde, så skulle de have pink hat. Fordi jeg har 300 gram. Men det kan jo ikke rigtig få noget. Det kunne jo også godt være... De lå der bare. Jeg blev bare nødt til at eje det. Og sådan var det. Jeg ved ikke, hvad det bliver. Og så vil jeg sige, at inde på min Instagram, der har jeg lagt op til, at man kan bytte adventskalendere. Jeg står ikke for noget af det andet, jeg har lavet opslaget, og så kan man kommentere nedenunder
finde en, der er dernede, der har sagt, jeg vil gerne bytte, jeg vil gerne bytte. Og så kan man sige, jeg vil gerne bytte med dig, eller jeg vil også gerne bytte, og så kan man finde hinanden i tråden nedenunder. Jeg står ikke for noget, men jeg vil gerne selv bytte med 2. Og så skal I bare skrive sammen indbyrdes om, hvad forventer I af hinanden, og hvad forventer I ikke. Men den er sat i gang, og det er inde på min Instagram, Vivlykke, så der kan I gå ind og kigge, om der er nogen, I har lyst til at bytte med. Eller skriv, hvis I gerne vil bytte, så var der nogen, der måske fandt jer. Det synes jeg er meget hyggeligt. Fordi, altså, gå på lageret. Man har jo noget, hvor man tænker, hvor er det brugt? Men så kan man jo sende det videre og få inspiration til noget andet, man får. Ja, det var så det. Så i forrige weekend, der var jeg i haven i Hune med min mor og søster. Og det har vi været før, og vi bor inde i haven på værkstedet. Et skønt hus, og vi elsker det. Der er så dejligt, og vi har haven. Der boede et andet par en ordning, ellers havde vi haven for os. Men bare gå. Prøv det. Sidste gang, der var haven åben, mens vi var der, så der går folk rundt der. Altså, og det er jo fint nok, men her der var der ikke åben for i haven, så vi havde det hele for os selv. Der er selvfølgelig heller ikke så mange blomster, når det er efterår, det er jeg godt klar over, men det er bare, der var jo alle efterårsblomsterne, og der var bare så dejligt. Super, super skønt. Stor anbefaling. Prøv det. Nå, men min søster, hun kan jo godt strikke, ikke? Det kunne jeg jo ikke. Jeg havde bare så ondt hele tiden. Så jeg sagde til hende, du må heller ikke strikke. Det må jeg godt, siger hun så. Men jeg kan godt lade være at drikke. Ej, det er jeg så lige glad med, siger jeg så. Drik du bare din vin. Men du må ikke strikke. Men det gjorde hun. Og så min mor Delm også. Hun strikker sådan nogle håndklæder til mit sommerhus. Så hun, hvem også der siger striktøj med? Så sagde I edder med tavlige. Nå. Men så skulle vi jo... Min mor ville gerne blive i huset og sidde og læse og nuller lidt sundt rundt i haven. Og min søster og jeg, vi skulle jo ud og finde garnbutikker. Så det gjorde vi. Og nu knæser jeg en pose. At det første sted, hvor butik Skarp. Det ligger i Hune. Hvis I ikke har været den, og hvis I kommer i nærheden af Blokhus, eller Hune, eller i nærheden af derop, så skal I køre derind. En meget, meget smuk, meget, meget velassorteret butik. Virkelig en flot butik. Men altså, jeg var sådan lidt... Nå, hvis jeg ikke kan strikke, så skal jeg i hvert fald heller ikke. Så jeg kom ud af butikken med maskesnøre. Wow, Lykke. Maskesnøre. Ja, men jeg støttede op, og nu fortæller jeg om den. Hvis I ikke kender den, det er meget utydeligt, kan det ikke? Hvad fanden sker der fra mig? Butiksskåb i Hune. Eller det hedder vel egentlig under Blokhus. Men det var så om... Det var om fredagen, vi kørte derop. Vi kom derop torsdag aften. Og så om fredagen, så kørte vi over i den her. Og så om fredagen, så skulle vi besøge min mor og fars... Dengang min far levede. Eller, nej, det var faktisk mens min søster og jeg boede hjemme. Der havde de nogle naboer, som først flyttede til Smørum. Og så havde de altid det der... de har altid haft det sommerhus oppe i Hune. Og så for 5 år siden, så flyttede de fast til Hune, fordi at deres søn bor i Canada, så de har ikke sådan, det er sgu lige meget, hvor i Danmark de bor. Og de ville gerne ned i noget mindre, og de havde jo deres sommerhus, så de flyttede derop. Men så havde vi, sidste gang vi var i haven i Hune, der var de nemlig i Canada. Og der havde vi heller ikke sagt, at vi skulle op, så der var vi bare bange på, og de var ikke hjemme, og så skrev vi tak for kaffe, og så var de jo så kede af det, fordi de var i Canada, og det var jo ærgerligt, når vi var kommet helt derop. Men den her gang,
der ringede min mor til dem inden, og de var hjemme, og de ville rigtig gerne have, at vi kom på besøg. Og det var simpelthen så sjovt, jeg har ikke set dem. Vi blev enige om, at de faktisk havde været på besøg hos min mor og far dengang. Det var sådan, mens vi var med, for 29 år siden. Så jeg har ikke set dem i 29 år. Og inden da havde jeg ikke set dem. Siden de boede der. Så det var simpelthen så sjovt. Og ærligt, hånden på hjertet, jeg kunne faktisk ikke kende dagen, da vi kom derop. Men de inviterede os på kaffe, og vi skulle spise der. Og det brugte vi så fredagen på. Og det var så hyggeligt. Altså, det var virkelig sjovt. Ja, så det var dejligt. Men så om lørdagen, så siger min mor, hun ville faktisk gerne blive i huset igen og læse og nuller lidt rundt. Og hun kunne tage opvasken, fordi det var jo så det heldige ved det her. Jeg kunne ikke vaske op. Det kunne jeg simpelthen ikke. Nå. Og så havde vi bestemt os for, at der skulle vi... Nej, jeg glemte noget om fredagen. Fordi da vi så havde været i det der skåb, så var der faktisk tid til, vi skulle først være hos dem klokken 3 om eftermiddagen. Så der kørte vi i Mayflower. Det ligger jo også lige... Ja, det tog et kvarter, 20 minutter at køre derhen. Der købte jeg igen. Jeg skal bare ikke have noget garn, for jeg kan ikke strikke det. Så købte jeg disse to. Den var på tilbud. Sådan 101. Den skal jeg måske prøve at sætte på det der selv. Nå. Og så sådan en 40 ind, for den mangler jeg, når jeg strikker ærmer. Så det købte jeg i Mayflower. Min søster købte noget lækkert mohair. Nej, var det noget alpaka? Nå, for så gik fredagen jo med, at vi var hos naboerne. Og så lørdag, så skulle vi til Tværsted. Så skulle vi op og se Isærgarn. Og meget, meget flot butik. Meget pæn. Sådan lidt udstillingsagtigt, sådan lidt museumsagtigt. Uden at være det selvfølgelig. Meget, meget smuk butik. Og der var jeg... der købte jeg en pakke nåle. I kan godt se. Jeg var virkelig i humør, ikke? Men jeg manglede nåle. Så det købte jeg der. Altså, jeg købte noget af de steder, hvor vi var. Nå, så da vi havde været Tværsted, så havde vi bestemt os til, at vi ville køre til Skagen. Og vi ville helt op, køre med sandormen helt op og helt ud på spidsen. Og det gjorde vi. Og så da vi kommer derud, så ligger der sådan en sæl. Og jeg tænker, den havde været dumt. Den er sådan helt oppustet. Nå. Og så gik vi lidt 10 skridt længere, så lå der en mere. Og det var helt op på spidsen, hvor det slår. Og det var stormende, så de stod. Altså vandet stod virkelig op mod hinanden. Det var så fantastisk. Og der lå de der 2 sæler i det der. Og de var levende. Og så når vandet sådan ramte dem, så tænkte jeg, hvad er det her for noget? Jeg har aldrig set sæler, altså jo i zoologisk have og sådan noget, men aldrig i levende på en strand. Og der var jo hele den der strand, hele vejen ned ad den ene side, og hele vejen ned ad den anden side, der på spidsen. Og de lå kun lige deroppe på spidsen. Ej, hvor kæft, mand. Og der var bare mennesker rundt om dem hele tiden, og vi fotograferede og snakkede, og de var pisselig glade, de lå bare så. Det var jo sjovt. Nå, men det gjorde vi så, og så skulle min søster se det der Rus Hotel, og det kørte vi så. Det er jo så en anden lille, ikke en anden lille by, men et stykke længere ned, og så lige til højre. Så det var vi også inde at se. Og så kører vi derned af igen. Skal vi hjem af til Hune. Og så kører vi forbi en butik, hvor der står åben, og jeg får kigge ind til, siger ja, det var min søster, der kørte, for det kunne jeg så ikke. Men i min lille bil, vi var i min lille kage. Det var så hyggeligt. Nå, prøv med det. Nå, men så råber jeg, stop, det er garn, der er åben. Vi vender butikken, og vi kører ind, og så er det så Unica garn. Jeg tror
Bindslev. Og der kommer vi så ind, og det er en dame, der farver, og så syr hun projekttasker og sådan noget. Og så kunne min hånd så ikke... Der kom jeg sgu lige lidt i. Ej, hvor jeg bander i dag. Og siger kikset hele tiden. Nå. Men så kunne jeg ikke stå imod længere. Og så er det fra sidste afsnit. Der er sgu et mønster med mig og mine farver her, synes jeg. Men den her. Rasleblomst. Jeg fik egentlig aldrig googlet, hvordan en rasleblomst så ud. Nå, fordi den havde jeg ikke helt styr på. Og så kan vi det her. Unika garn. Strømpegarn. Den tror jeg, der skal et par pulsvarmer ud af. Den er mega flot. Hvorfor visker jeg? Det ved jeg ikke. Jeg synes, den er mega flot. Så det købte jeg endnu siden. Men jeg købte jo mere. Så var det sjaler. 22. Hun laver åbenbart nogle sjaler for... Så nu er jeg jo meget, meget uviden. Det kan godt være, det er en eller anden begivenhed. Nå, men anyway. Jeg købte den her opskrift med garn. Og skriv endelig til mig hernede i, hvis I kender noget om det der tunsjal. Tunsjal. Jeg købte bare opskriften. Jeg glemte nok egentlig at spørge lidt ind til. Men der købte jeg de her to. Lammeuld. En lyserød og en grå, som jeg vil lave det i. Ja, så jeg fik købt noget garn på vores tur. Og så havde jeg sådan en sjov lille anekdote. Det var faktisk meget sjov, fordi var det om fredagen, da vi havde været hos de der gamle naboer, så skulle min søster, hvad filen var det, hun skulle ned. Hun skulle hente noget nede i Spar. Det havde åbent til kl. 22, så det kunne hun lige nå. Nå, hun kom tilbage, og så... vores far, han var meget, meget vild med marcipanbrød, og det har jeg så smidt af på min søster og jeg. Vi elsker marcipanbrød. Giv os alt andet. Nej, giv os marcipanbrød, og så må I beholde alt andet. Marcipanbrød, det er bare det bedste. Men de havde de store, og det skal være en sådan bævs. De havde de store tingtiger. Der sagde, ej, det skulle jeg da også have haft noget af. Nå, jeg blev lige afbrudt. Der var lige en telefon, der ringede. Det er jo sådan, når man er jobsøgende, så skal man svare, hvis telefonen ringer. Nå, hvad blev det? Jeg kan overhovedet ikke huske, hvad jeg var i gang med at fortælle. Men ved I hvad? Det var nok noget med turen deroppe. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske. Jo, det var marcipanbrødene. Nå, hun kommer hjem med de der marcipanbrød. De store, de kostede kun en 10'er. Der sagde, ej, du kunne da godt have købt nogen til os andre. Som i, at jeg slet ikke skal spise noget, så noget mere. Nå, men næste dag, så tænkte de også, skulle have til jul. Til en 10'er. Det er altså godt nok billigt for de der store. Så siger hun, jeg ved ikke, om det er der i morgen også. Vi kunne ikke se nogen af reklamer, vi sad og googlede dem. Det er fint nok. Vi kørte derned. Det var så lørdag morgen, og så kørte vi derned. Og så stod de ved kassen, de var stadig til en 10'er, og så tager jeg 20. Fordi det er til jul, og det er fint. 20. Så står der en mand bag ved mig, og det var simpelthen bare så sjovt. Så siger han, prikker han mig på skulderen, og så siger han havde jo godt set, at jeg havde 20 marcipanbrød liggende på bordet, så siger han så, jeg ved simpelthen ikke, om du har opdaget, at de er på tilbud. God, sagde jeg så, er det på tilbud? Jeg må lige have 2. Så jeg købte så 22, bare fordi det var sjovt, ikke? Nå. Så får jeg betalt, og så har han den unge mand i kassen, så siger han, kan du have en dejlig dag? Og så siger jeg, det bliver en fantastisk dag. Og så siger ham manden igen, ja, du går i hvert fald ikke sukkerkold. Hold kæft, hvor vi griner, min søster og jeg, det var simpelthen. Grib de sjove momenter, der er, fordi så får man det bare så meget sjovere. Nå,
Det var bare lige en lille historie. Nu har jeg slet ikke styr på, hvor langt det her det er, fordi det er blevet hakket op i stykker. Men jeg har faktisk heller ikke mere at sige. Så skal vi ikke bare sige, ha' det godt. Pas på dig selv. Pas på hinanden. Men husk at nyde livet. Hej hej.